Godmorgen. Jeg kom simpelthen op til solopgang i dag. Fik oplevet min frosne bil og kørt ned til Skovbøger ved Svendborg. Der vender kysten mod øst, og jeg kan se lyset. Der hvor solen den må stå op, der er mest sådan ferskenfarvet lige nu. Jeg kan høre sangsvanerne et stykke væk. Da jeg kom herned, der blev jeg hilst af en fiskehajer, der stod i vandet. Jeg fattede simpelthen, at den stod der, heldigvis. Fordi så kunne jeg stå stille sammen med den. Og den havde på en måde opdaget mig. Men det var ikke helt farligt nok til at flyve. Så den blev stående i, hvad jeg synes var måske 20 sekunder. Og så fløj den på sine brede vinger. Super nice. Nu har jeg så slået min lille foldbare stol ud. Og jeg har mine vandrestænger med og noget vand. Så må det være godt til min lille ekspedition her. Jeg har været igennem nogle trigger her i julen. Trigger af forladthed. Abandonment fra barndommen. Det er det jo, når det kommer op og er ligesom alt for meget i situationen. Jeg blev så ked af det, fordi jeg troede, at der var nogen af min familie, der ikke kunne lide mig. Dem jeg holdt jul sammen med. Mine børn og deres kærester. Ej, jeg kan se, der er et menneske. Et nøgent menneske i vandet lidt længere hen på kysten. Hold det op, han står bare ude i vandet. Okay, wow. Nå, så jeg blev simpelthen så ked af det, og ringede til min datter og græd i telefonen. Og hun var selvfølgelig sådan meget, meget rummelig. Så ej mor, sådan er det ikke. Nå, nej forresten. Det er inde i mit hoved, det foregår, alt det der. Ja, men jeg følte mig afvist. Det er mit lille barn, min lille Randi, der var afvist, før hun blev 7 år af sine forældre. Den gamle sang, som jeg stadig synger indimellem. Nu flyver der 2 måger i den pastelfarvede himmel mod syd, som sorte silhuetter. Og bølgerne kan jeg høre. Biler kører forbi på vejen. Fugle pipper. Jeg ved ikke, hvor meget af det I kan høre. Et par fly er på vej sydover. De laver sådan nogle linjer på himlen. Nu bliver ferskenfarvet himmel mere og mere dyb. Der ligger nogle ænder eller edderfugle på vandet derude ved det blå. Og jeg vågnede til morgen efter en lang samtale med min gode ven Lars Lovely. 2 timer ind til midnat, hvor vi snakkede om det her sådan barndomstraume om at blive forladt. Og på en eller anden måde, så tror jeg, at det healede mig at sætte ord på det. For jeg vågnede her til morgen fuldstændig frisk, så nu står solen op. Jeg kan se toppen af solen nu. Wow, den ligner guld. Det stiger. Se, nu stiger solen af Langelands skød. Se, nu stiger solen af havets skød. Luft og bølger bruser i brand i glød. Hvilken særlig jubel, skønt alt
der tyst, medens lyset lander på verdens kyst. Jeg kan huske, jeg stod op på Fyntrode også en vintermorgen og sang hele den her sang til solen, da den stod op, og Aura, min lille hund, løb rundt og snusede ved siden af. Det var også tider. Der er altid nye tider, nye dage, nye oplevelser at tage ind. Lige nu er jeg til os alle sammen. Der er masser af dem, hele tiden. I dag er en herlig dag. Okay. Hej hej. Vi ses, høres, håber jeg.